hektisk uge. Hvordan har forberedelserne været frem mod kampen mod Benfica? Jamen, vi har forsøgt at forberede så godt som muligt. Selvfølgelig oven på en meget, meget hektisk uge, som var emotionel for mange af os. Vi havde en rigtig svær kamp nede i Larnaca, som vi heldigvis gik videre fra. 120 minutter, og så skete det her omkring Bo, som vi selvfølgelig alle sammen var påvirket af. Men bare ruse den fantastiske stab, spillerne, for virkelig at stå sammen og steppe op i den her situation. Så vi har forsøgt at forberede os så godt, vi overhovedet kan, med de træningspas, vi har haft. Haft en fin rejse hernede, og nu har vi haft sidste træningspas, så jeg synes, vi er rigtig godt forberedt. Ja, du siger nemlig, at vi er rigtig godt forberedt. Hvis du skal prøve at dele nogle af de forberedelser med fansene, og måske beskrive Benfica lidt som hold, hvad vil du så sige om dem? Jamen, jeg vil sige, at vi har en fantastisk analyseafdeling med Søren Bjerg i spidsen, som virkelig har lavet et fantastisk stykke arbejde frem mod den kamp her. Så vi har sådan identificeret Benficas styrker, som de er rigtig mange af. Og så selvfølgelig også nogle punkter, hvor vi måske føler, at vi kan gå ind på dem. Så der er lavet et rigtig godt forberedelsesstykke arbejde. Så nu handler det om, at vi kan eksekvere vores gameplan så godt som muligt. Og Benfica som klub, det er vel et hold, alle kender, men også nogle voldsomme meritter, bare kigger på sidste sæson. Ja, altså de når kvartfinalen i Champions League sidste sæson. Ender foran Barcelona i gruppen, slår Ajax ud. 37 mesterskaber, så jeg lige op på tavlen derovre, så det er jo en enorm klub, selv deres angriber for 100 millioner euro, så det er en af de store, vi er op imod, så det kommer til at kræve rigtig, rigtig meget af os alle sammen. Men det er klart, vi går efter at lave godt resultat i første kamp, og holde anden kamp i live, det er vores mål hernede. Og holde anden kamp i live, hvordan skal vi lykkes med det? Hvad for en kampbillede forventer du, hvis det skal lykkes? Jamen det er klart, de spiller i et utroligt højt tempo, og det tempo, det skal vi forsøge at mindske i perioder, hvor vi kan trække tempoet en lille smule ud. Vi skal være rigtig stærke på standarder, vi skal være dygtige til at spille boldene fri af deres pres, og få sat nogle omstillinger ind. Og så handler det om, at vi forsvarer os kollektivt rigtig, rigtig godt kampen igennem, for at lukke rummet ned så godt vi overhovedet kan. Og så handler det selvfølgelig også om, at vi har lidt held i sprøjten i de situationer, hvor vi kommer frem til chancer, fordi vi vil få 2, 3, 4, 5 chancer i kampen, og så handler det om, at vi er knivskarpe, som vi var sidste kamp med OB.